Jeg vil gerne byde velkommen til årets første byrådsmøde og denne byråds samlings første møde. Og vi vil starte med at synge nummer 256. Sporen sidder stum bag kvist, som minder mig det fyre. Kulgårdsbilen biber trist for Nordens vestens byer. Lul, rocken går stødt i moderstue, og jo mere vinden slår, des mere foran lue. Fra rygte kvæget ind med halmen til det karmen, givet grisens blanke skin, og den må holde varmen. Lul, rocken går, far mod stuen stiler, mor en buk på tråden slår, ser op på far og smiler. Mor kan næppe se sit spind og næppe tråden mage. Ej, der bæres lyserin og stilles i sin stage. Lul, rocken går, tenen trappe vinge, over fyr bjælken så en skok af skyggeringe. Og tager ned så tung en bomme, Gud han visker sammen, famler lidt ved spændets krog og lukker med et ammen. Lul, rocken går, ensomheden synger, mulme tæt om taget står, og sneen går i dynger. Her ved moders gamle rock, hun lærte mig at stave, synge om den hvide flok og al hans nåde gave. Lul, rocken står med dens nynn og sange, vemodsfuldt mod hjertet går, når kvældene bliver lange. Og det første punkt på dagsordenen, det er godkendelse af dagsordenforslaget. Og det er der ingen bemærkninger til, så dagsordenforslaget er godkendt. Næste punkt, det er sager til efterretning og meddelelser fra borgmesteren. Og her ligger der en oversigt over kommunens likvide beholdning, opgjort per 31. i 12. Og den ser ikke helt så god ud, som vi godt kunne have ønsket os, den skulle gøre. Men heldigvis så her den 20. januar, så går der jo et anseligt beløb ind i ejendomsskat, og så ser situationen jo lidt anderledes ud igen. Men det er selvfølgelig bekymrende, at vi her per 31. i 12. faktisk har en negativ likvid beholdning. Det er vi ikke så vant til her i Fanø Kommune. Så ligger der en oversigt over byrådets udviklingspulje, og der har vi 170.000 kroner, som vi kan bruge til de formål, vi nu finder, at vi gerne vil have, der skal være med til at skabe udvikling på Fanø. Og andre sager fra borgmesteren, eller meddelelser fra borgmesteren, jamen, der vil jeg gerne lige starte med at sige her, at når vi nu kigger rundt på væggene, så vil I kunne se, at der er kommet ny udsmykning. Og det er faktisk sådan, at vi har lavet en ordning, hvor lokale kunstnere kan på skift udstille her i byrådssalen, og det er ansvaret herfor, det har vi overdraget til formanden for Børn- og Kulturudvalget. Så vil jeg gerne orientere om, at vi her per 1. januar var 3.223 indbyggere på Fanø. Og det er jo så ved denne her byrådsperiode start. Går vi tilbage og kigger for 4 år siden ved den forrige byrådsperiode start, der var vi 3.143 indbyggere. Altså en stigning i folketallet på 2,5% på 4 år. 80 flere indbyggere på 4 år. Og når vi så kigger på lidt på, hvor mange nye boliger, der er opført og taget i brug her på Fanø, jamen så ligger det faktisk omkring 35 nye boliger. Så det vil sige, at hver gang vi skal have 2 nye indbyggere på Fanø, så kan vi sådan, som en grov tommelfingerregel sige, jamen så skal vi også have opført 1 ny bolig her på Fanø. Så
Så der bliver lidt at kigge til her i de kommende år, hvis vi vil nå vores mål om, at vi skal øge befolkningstallet med samme hast, som vi nu har gjort her i løbet af de sidste 4 år. Og det var egentlig, hvad jeg vil sige under meddelelser fra borgmesteren.